fint. Det er fint her. Her har det sort her. Der, til der. Her. Eskilsblommer. Ja. Her var en sommeräng. Kan vi skrive Eskil her? Ja, blommor. Blommor. Ja. Kender du igen mig da? Ja, en grøn grædflue. Er det morfar? Hvor er morfar? Han har gået og gjemt sig. Det er fint. Hvad er det med det, du? Smager det med horn? En skallra. Ja. Er det bra nu? Ja, det var.